Som sagt, jeg hedder Lasse Christensen, og jeg er jo anfører for det her hold, som vi lige har samlet. Og det er jo et fantastisk hold, vi har fået samlet i år. Det er jo folk fra Holland og folk fra Færøerne. Nederland! Ja, og så har vi folk fra hele Danmark stort set. Vi har nogen fra Jylland, vi har nogen fra Fyn, og ja, vi har også nogen fra Sjælland, men dem snakker vi ikke så højt om. Og så har jeg valgt at finde den fantastiske træner Kalle, som gerne lige vil sige et par ord. Ja, som sagt, mit navn er Kalle, og jeg er rigtig glad at kunne stå her som head coach, og for jer drenge. Jeg håber, vi kan få en rigtig fin spil frem her i den kommende sæson, og jeg ser frem til næste sæson. Så må vi se, hvad der sker. Jeg ser frem til det. Kom så, gutter! Øl, fisse, hustru, vold! Vi er Danmarks bedste hold! Team Lennon! Team Lennon! Åh, tak! Nederland! Kom så, gutter! Nå, så står vi her med Lollands cheftræner. Hvad er jeres formål med den sæson? Hvad vil vi gerne opnå? I den her sæson, der vil vi opbygge det, vi kalder det gode kultur på et hold. Vi har det, der hedder en 100-årsplan. Der skal vi gerne nå at ramme Superligaen. Ellers bliver vi støt, hvis vi ikke bliver lidt ligeglade. Kan du lige fortælle en lille smule mere om den her 100-årsplan? Hvad er dine muligheder med holdet? Ser du, at holdet lige nu kan gå i Superligaen med det, du har nu? Selvfølgelig. Altså, vi skal bygge på, og spillerne skal udvikle sig. Og det er jeg selvfølgelig klar over, at jeg er en stor del af, at de skal kunne. Hvad er det vigtigste for dig, når de træner? Er der nogle ting, du går meget op i, når de træner? Masser af seriøsitet. Seriøsitet. Jeg er nødt til at være seriøst hver gang, og masser af gejst, som I kan høre. Det er perfekt. Det er sådan, det skal være. Ja, gejst for fanden. Tak for interviewet. Nå, Kalle, hvad er så formålet med dagens træning? Dagens træning, der skal vi se individuelt på hver spiller, og så skal jeg finde ud af, ja, hvordan jeg kan gøre hver spiller bedre. Finde alle deres svagheder og fordele. Tak for kommentaren. Den fantastiske målmand, du formåede at hive hjem fra Søften, hvordan formåede du egentlig det? Ville han have, hvad du skulle gøre for at komme til klubben, eller var han bare en, der hoppede på? Jamen, HP er jo lidt af en historie for sig selv. Altså, det der sker, det er, at jeg kender hans søster, og hende har jeg desværre haft sex med. Men altså, der var lidt twist imellem os, men lige snart jeg fortalte ham om hele ideen, så kunne han godt se over twisten og godt se, at det var en god idé, jeg havde. Det var fordi, du bollede min søster! Hvis du skulle sammenligne dig med noget, vi alle sammen kender, en fodboldspiller, en ting, hvad skulle det så være? Klart en firkant på en controller. Hvorfor? Fordi jeg kan flække, jeg kan skyde langt væk, det er hvad jeg kan. Fik. Jeg er en af de bedste i landet til det. Tak for interviewet. Just wanna watch the world burn. Seriøsitet, drenge! Jeg kan ikke bruge det her, det er et skid!
Hej T-Bone, hvad er det, du lægger særlig vægt på ved styrketræning omkring Team Lolland? Det er jo, at vi husker at sveje. Vi har masser af gulerødder. Veganer, det vil også hjælpe på det. Altså, hvis vi svejer, det kan forebygge alt. Forebygge AIDS, forebygge kræft, forebygge alting. Hvad er så din yndlingsøvelse, når vi snakker styrketræning? Squat og dødløft. Helkropsøvelse. Hvad synes du, det er vigtigt, at Team Lolland kommer til at træne? Synes du, det er meget overkrop eller mere specifikt omkring benene? Squat og dødløft. Det er hele kroppen. Hele kroppen, ja. Tak for en dyve. Kom så, Ben. Kom så. Ja, stærk, Ben. Stærk, Ben. Hey, Timo. Ja. Kan du lukke den? Jeg kan tage det der af 8. Jeg kan 44 sprog. Jeg kan tage det der af 8. Okay, så Så har T-Bone skulle købe bare efter!